Hej alle sammen, jeg skal lave en tutorial omkring hvordan man laver color change i Photoshop. Først går man op på select, og så vælger man color range, og så kommer der nogle ting op her. Og så kan du vælge fuzziness, alt efter hvor meget du gerne vil have den skal påvirke. Og så er der nogle keys her, så du kan vælge hvor meget du vil have den skal vælge af baggrunden og så videre. Og så er der en grayscale hernede, black mate, white mate, peak mask og så videre. Og så er der sample colors. Jeg har valgt sample colors, og så kan du vælge fremhæve den røde kjole, hvis det nu var det der var skulle ændres. Og skin tones er den også rigtig god for. Nu har jeg valgt baggrunden, og så trykker man OK. Og så går man ind i layer, og så går man ind i New Adjustment Layer, og så trykker man på Hue Situation, og tada, så kommer der sådan en op. Så trykker man OK, og så kommer der sådan en her. Og så kan du change din hue, og så ændre farven sig på den, i baggrunden på den. Jeg tror, jeg vil gøre sådan lidt mere herhen. Så skal du ændre, hvor meget den skal påvirke farven, og sådan. Det prøver jeg også bare lidt. Hvor lys eller mørk den skal være. Gå ind mod den lys. Og udover det, så skal jeg også fortælle lidt hvordan man laver en gradient. En gradient, der presser du først Alt R eller Command R på en MacBook, og så kommer den her ting op, og det viser simpelthen at hvor præcis man kan få den til at være. Hvis jeg så lige kan få det til at virke. Ja, man kan også lade være med at gøre det. Det var egentlig bare for at virke. Så går jeg på R igen. Og så kan man og så presse G. Nej. Gå ind og select eller du kan i hvert fald trykke på den her hernede. Det er det samme som hvis du går ind og sætter i layer, og så adjustment, og så er der en gradient der. Og så kan man vælge hvor meget den skal påvirke den. Og du kan også gå ind i gradient, og så vælge hvor meget farve der skal være ind i den. Sådan der. Eller trykke sådan der. Du kan også trykke G, og så kommer alle de her op. Så kan du vælge om den skal være rund eller firkantet. Og sådan nogle ting. Gå tilbage her i gradient. Sådan noget. Sådan der. Jeg kan også gå ind på gradient der, og man kan tilføje flere.
de her sådan små kasser, og du kan ændre farven i dem. For eksempel, jeg vil gerne have noget gul med noget. Så kan man gøre det. Og altså, ja. Og så er der noget, der hedder swatches. Det er dem her herovre. Og ja, du trykker på en, så bliver der en, der bliver som forfarve. Og så trykker man på en anden en, så er der en bagfarve. Man kan også trykke på den 2 gange, eller gå ind i color. Og så vælge en farve. OK. Og så op tilbage til swatches. Så tog du alt, og så dukker den op der. Og for at slette dem, så holder du også alt i, og så fjerner man en. Det var sådan set det.